international YouTuber. Og hvis den ikke bliver det, så skal den sabberet nok blive en af Danmarks største YouTuber. Den her sten vil få mere fame, end hvad en almindelig wannabe YouTuber vil få. Og det er ikke på en arrogant måde. Det er selv formålet for at bevise, at den her kan få mere succes end en almindelig person, der bare prøver at være YouTuber. Jeg vil sige tak, for du ser med. Og så ses vi bare igen i morgen, hvor jeg skal til at lave noget helt nyt.